alle sammen. Jeg er ude for i dag. Super. Og mit hår er mega. Ja, mit hår, som sagt, det er mega ødelagt. Det er alt stort set. Jeg er næsten lige stået op. Jeg er mega frisk. Og har ondt i benene. Det var lidt svært at lave den der vandmølle, eller hvad den nu hedder. Men i dag, der er det i hvert fald Ask Me. Og så er der også en lille update. Jeg starter med Ask Me'sene. Den første er ham den geniale. Og det er fra den sidste video, jeg lavede som en bedste ven Mads. Så. Jeg har lige noget papir, som jeg har skrevet ned på, fordi jeg gider gå ind og så hente min computer. Eller, yeah, you know what I mean. Ham den geniale skriver, ask me, hvad synes du om lingerie, og har du noget? Prøv at høre her, hvad tror du selv, mand? Altså, tror du, jeg er sådan en billig kælling, eller hvad? Er det kun derfor, du ser mine videoer? Hvis det er det derfor, så vil jeg gerne bede dig om at lade være med at se mine videoer, fordi jeg er ikke den type, der går rundt og viser alt muligt pis. Altså, jeg går ikke rundt og viser undertøj. Eller min shorts, eller hvad det fanden er. De er måske lidt udfordrende, og det ved jeg også godt, men jeg skal have nogle store ben, fordi jeg er så blege ben, og jeg overgår ikke lige til at skifte. Men nej, jeg har ikke lingerie, og det kommer nok heller ikke til at ske. Så, eller jo, til min kæreste eller sådan noget, men ellers ikke. MS Day Long skriver, ask me, hvad synes du om mit nightcore? Det er cool nok. Jeg har så godt nok kun set en af dine videoer med dit nightcore, men det er cool nok. Det er cool nok. It's cool. Og så Thomas Noes, eller hvad han hedder, skriver, ask me, hvor gammel er du, og hvad laver du til din hverdag? Jeg tror faktisk allerede, jeg har svaret på, hvad det er, jeg laver til min hverdag, men nu kan jeg godt lige sige det igen. Det er bare lidt solskin, og det er 31 grader. 31, 31. Og folk synes bare, at jeg er mærkelig, fordi jeg står her og laver mulige mærkelige bevægelser til et kamera eller en iPad. Men jo, jeg er 14 år, jeg bliver snart 15. Og ja, jeg bliver 15 her til oktober, og jeg glæder mig fucking meget, man. Jeg er i sygehud, man. Jeg glæder mig helt vildt. Så ja. Og det, jeg laver til min hverdag, det er at være sammen med mine venner. Og vi så noget, der hedder retro. Det er sådan en café retro, hvor der er unge, de kan hænge ud og hygge sig. Og måske også få en kage en gang imellem og sådan noget. Det er også derfor, jeg tager på. Så er der faktisk rigtig, rigtig, rigtig mange. Eller der er i hvert fald rigtig, rigtig mange, der har spurgt om min Skype. Og min Skype, det det skriver jeg selvfølgelig en beskrivelse, eller noget i beskrivelsesboksen, som det hedder, boksen. Men altså, det er ikke sådan, hvis det er, I gerne vil snakke med mig inde på Skype, så gider jeg ikke have det sådan noget med, hvor der I bare sidder, eller sidder og holder mund, sådan at jeg bare sidder og tror, der er skjult kamera og alt muligt. Det gider jeg ikke. Hvis det er, I virkelig ansøger mig, så skal det være fordi, at så skal det være fordi, at I virkelig gerne vil sige noget til mig, i stedet for at sidde og holde munden og gøre sådan, at jeg gør mig selv til grin, fordi det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Og nu til updaten. Hvordan er mig? Mave? Okay, min updates, det er, at der kun kommer outfits en gang imellem, og det tror jeg også, I har regnet ud, fordi jeg har faktisk ikke så meget tid mere. Skolen, de har allerede fuldstændig taget over. Jeg får sådan 5 lektier for hver dag, eller sådan noget. Det er fucking sygt. Det havde jeg heller ikke lige regnet med. Jeg troede godt, jeg kunne nå at lave videoer og sådan noget, men jeg har også fucking travlt om morgenen, fordi jeg gider ikke til at stå op i ordentlig tid, så jeg står op der ved 8-tiden, og så skal jeg bare skynde mig helt vildt. Og jeg bor jo ude på landet, så jeg skal også bare skynde mig med bussen og alt muligt. Så jeg har ikke tid til at lave en video før, det er, jeg tager i skole. Og det samme med makeup. Jeg har heller ikke rigtig tid til det, kun hvis jeg skal til fester, og jeg er i god tid.
så har jeg lige tid til at lave en make-up-video, ellers så nej. Så har jeg heller ikke tid til det mere. Men der kommer nogle videoer en gang imellem, sådan der, I ved, at jeg ikke er død eller et eller andet. Fordi det er der mange, der tror. Sådan, jeg fik for eksempel også en, et eller andet for lidt siden, hvor det var, der stod sådan, er du død? Nej, jeg er ikke død. Det var en mærkelig ting. Jeg tror, jeg bare laver selvmord og alt muligt. Jeg er ligesom ikke cutter, vel? Hallo? Så ja. Men jo, tak fordi I så med, og hvis I har nogle flere Ask Me, så skriv det ned i kommentar. Jeg synes, det er sjovt at svare på Ask Me. Det er så, ej, det er så sjovt. Men det er kun, når det er, at jeg lige har tid. Så jeg svarer på de der Ask Me. Jeg ved godt, at I har ventet lidt tid på, at jeg svarer på dem. Kom, skulle lade en bale. Ja, de her blomster kan man faktisk godt spise. Det er de her blomster her, dem kan man faktisk godt spise. Skal jeg prøve at spise en? Jeg tør faktisk ikke rigtigt. Jeg ved jo, det gør. Jeg er fucking sej. Der er bare biller i. Så skulle jeg lige vaske den. Okay, nu har jeg vasket den. Den smager purløg. Det smager helt fint. Nej. Åh, det er stærkt. Vi plejer altid at tage det på sådan en kartoffelsalat, som jeg har fået, når min mor hun laver det. Men jo, tak fordi I så med, og så må I fortsætte med at have en rigtig god weekend og have en rigtig god uge. Hvis det er, jeg laver en video den her uge, så ja, åh, det blev stærkt til sidst. Så er det nok bare sådan en lille hurtig video, som jeg lavede med mig og min bedste ven Mads. Jeg har også fået en besked om, hvornår det er, især min grønlandske bedste veninde. Igen, og det ved jeg ikke. Jeg kan godt lige snakke med hende, hvor der er, vi kan sidde og lave en lille prank-video. Det skal nok gå godt. Ui. Så ja. Men skriv mig nogle flere Ask Me's, hvis der I gerne vil vide mere. Ja. Og så må I faktisk bare have en rigtig, rigtig god dag. Hej. Nej, gider du godt at lade være med at filme mig? Det er faktisk ikke sjovt mere, vel?